Der er sgu da en smoker. Det er da ulækkert. Nej, shit. Ja. Fuck, jeg er kællinger, mand. Safe house lige dernede. Tænk, at vi har klaret et helt kapitel uden at dø. Uden at dø, det er sgu da rimelig godt klaret, synes jeg. Vi skulle da hardcore, mand. Oh, fuck, man! Chuck, Jesus! Nej! Lord, man! Lord! Oh, vi nej! Shit! Fuck, nej! Fuck! Nej! Nej, det er nok. Tænk, at vi har klaret hele level uden at dø, så dør alle bare. For satan! Ej, se hvor langt det er. Fuck! Pas du på, Kristoffer! Pas du på, Kristoffer! Nej! Nej! Prøv at se, der er et safe house lige dernede, så dør alle bare. Fuck, det var dårligt, mand! Kæft, det var utroligt, det havde ikke med noget. Og så skulle Karma bare hamre så hårdt i røven, at vi bare... Karma kom bare og spænkede vores klunker.